Så er K-Events kommet ud i den hvide by til modeljagten 2012. I dag vil Jacqueline Friis Mikkelsen fra Unique Models komme og kaste en masse unge piger, som er mødt op herude og har en modeldrøm. Electric Lady Lab vil også komme og lave nogle forskellige shows. Butikkerne i Køge herude forskellige stande, hvor der er en masse gode tilbud, og de vil senere lave en masse modeshows, hvor man kan se deres forskellige udvalgte tøj. Jacqueline Friis Mikkelsen til modeljagten 2012, og vi har lidt spørgsmål. Hvordan er det gået det i dag, synes du? Jamen altså, det er både gået fantastisk, og det går stadig fantastisk. Ja, der er mega meget potentiale her. Det er vi glade for at høre. Masser af smukke og drenge. Hvad bliver mulighederne for dem, der stiller op efter, hvis man altså kommer videre og vinder? Jamen altså, det vi gør, det er, at vi giver den unge dreng eller pige en mulighed for at komme ind i et af de bedste bureauer derude af Danmark. Og med det mener jeg, at der er jo meget fokus på den enkelte model, altså det unge menneske. Vi har et stærkt forældresamarbejde, vi planlægger og laver karriereplanlægning med dem og den unge, og tingene kommer til at ske i den udvikling, man har. Man skal huske på, at når man er ung og model, og starter op måske som 16-årig, jamen så har man jo de samme udfordringer som alle andre 16-årige, og det skal vi jo også vide noget om. Så det er, man får en karriere, der er designet til den person, man er. Okay. Super, tak skal du have, for at være med. Nu har vi så fundet en dreng, der stiller op i modeljagten 2012. Det er Jakob, og han er 18 år. Hvad har du af forventninger sådan til i dag? Altså, jeg har ikke rigtig nogen forventninger. Jeg vil prøve at se, hvordan det er. Jeg så det i avisen, så vil jeg bare prøve. Det er ikke fordi, jeg har forventninger om at vinde noget overhovedet. Men så det er bare sådan fornøjelse, ja. Ja, lige præcis. Har du gjort noget før modellen? Nej. Så det er helt nyt? Spændende. Har du hørt om Unique Models før og Jacqueline Friis Mikkelsen? Ja, selvfølgelig har jeg set din tv og sådan noget, men ikke mere end det. Ikke mere end det? Okay. Men held og lykke med det. Jo, tak. Vi står her med Electric Lady Lab, som har været nede at spille til modeljagten 2012 i den hvide by i Køge. Hvordan synes I, det har været i dag at spille? Sådan. I vidste, det har været sjovt. Det er sjovt. Lidt på hjemmebane, ikke? Jo, det er vi. Og så alligevel overhovedet ikke. Altså forstået på den måde, at vi plejer at spille på klubber, på diskoteker. Ja, okay, ja, det er selvfølgelig. Men ja, geografisk, ja. Så det var lidt sjovt at være der, når det var lyst. Ja. Altså, det er sådan lidt wow. Men det var fint, og jo, på hjemmebane er det jo, for vi er jo begge to fra Køge. Så. Ja. Hvad har I planer for fremtiden lige nu? Sådan? Ja, vi skal ud og spille på alle de store. Vi skal vel spille egentlig på alle festivaler sammen med Kato. Nå, spændende. Ja. Og lige nu spiller vi Nick og Jay, sammen med Nick og Jay, opvarmer for Nick og Jay. Ja, spændende. Så helt frem til september, der er det koncerter hele tiden. Fedt. Nå, det glæder jeg os til at høre med til. Så udsendte vi en ny single i mandags, så den skal vi også promovere. Ja, der er gang i det lille firma. Det er det, så det er bare klubber og festivaler og derudaf. Ja, simpelthen. Det er godt. Og så arbejder vi på ny musik hele tiden, ikke? Ja, så I har planer om at fortsætte? Ja, bestemt. Vi kom før, de går i gang, ja. Ja, det kan ikke lade være. Ja, okay. Tak skal I have. Det er glad for det.